Hej, mit navn er Kim Jensen, og jeg er stifter og medejer af Art on Wheels, som beskæftiger sig med at bygge og konstruere custom motorcykler som disse. Vi bygger dem fra bunden af i vores værksted i Vejle, Jylland, Danmark. Og vores koncept det består i at lave motorcykler, som er prototyper hver gang. Custom bygget motorcykler på bestilling. Kunderne kommer som regel her fra Danmark af, bestiller en cykel hos os, som vi så bygger op over et eller andet tema, som kunden gerne kommer selv med. Ellers så bygger vi med frie hænder efter vores egen idé. Jamen bilen er købt her helt standard, en Audi 80 Cabriolet fra 94. Der er blevet brugt et par timer på den, og en masse penge. Jeg er selv mekaniker, så jeg laver det meste selv. Udover at jeg har min maler, som maler fra mig og spejler. Der er bredere skærm på alle fire, der er bredere hjul. Andre kofanger for bagkofanger, der er lavet helt hjemmelavet. Man kan slet ikke købe de kofanger, hvis man skal ud og købe den samme bil. Ja. Der er så meget, så jeg ved ikke, hvor jeg skal starte fra. Der er bygget lampedøre på bilen. Det har taget cirka 2 uger at bygge den på og få den til at fungere. Og arbejde en hel arbejdsdag i 2 uger hver dag. Der er anlæg for cirka 70.000 på bilen. Bagsiden er blevet pillet ud. Og der er blevet bygget 2 subwoofere bag med en forstærker på monoblok. Den spiller 137,3 decibel uden kalage. Det svarer til en jetfly, når den skal lette. Der er noget specielt motorcykel bagpot på og midterpot, så den lyder faktisk som en motorcykel, når man skyder den af. Motoren er blevet skiftet ud fra en 2,6, som er født med 2,6. Jeg byttede med en 2,8V36-ventilet fra en A4 fra 98. Den har så lidt flere hestestandarder, sådan chipet og noget udstilling. Men der er en ny motor, der skal i, en RS4 2,7 biturbo med 381 hestestandard. Så den skal lige op på en 450 heste, 480 heste, så stopper vi. Standard, kan man sige, og det var jo ikke så tilfreds med. Det, som vi gjorde, det er, at
Det skulle så lidt specielt ud, så vi købte nogle lidt større fælge til dem. Og et par døre, der kan komme opad, i stedet for det normale bare at åbne ud af. Og så har vi sænket dem lidt. Og lidt større udstødninger, kan man sige. Så den giver en god lyd. Og nu vil vi så lige vise lidt, hvordan det sænkningssæt fungerer på sådan en Mercedes. Det er noget, der spiller. Det er for vildt. Vil du lige starte lidt? Hvordan det hele fungerer. Det er luftundervogn på det. Og den har vi så chippet, så det går lidt hurtigere end en standard, kan man sige. Det er noget, der rykker øjne, kan man sige. Det er det. Jamen, hele bilen, det er bare perfekt. Hele bilen, det er bare... Folk går rundt og vender hovedet, når man kører. En gang imellem kan det godt være for meget. Man får ikke den fred og ro, som man vil have. Men sådan er det bare. Så kan man bare sætte bilen, hvis ikke man vil have det. Det er jo det. Men vi er ret glade for den. Det er vi sgu. Yes, og så det er så udstødningen. Kan vi godt lide den lyd her. Yes, det er med i. Jeg vil bare sige, at vi stod nogle måder sammen, og så tænkte på, hvad vi skal starte med at lave. Så min ven Ville, han har bygget sin Audi helt om. Og min ven med sin M5'er her, han har så bare lagt sådan noget plastik på og alt det der. Så bygger den selvfølgelig lidt. Og min ven i besiddelsen også, så vi har lagt nogle måder sammen, og vi tænker på, hvad vi skal lave sådan noget. Ja, det er veldig hyggelig for meg å få lov til å være her i København på Spitfires store bilshow her på Bella Senteret. Vi har da vist frem vår Il Tempo Gigante, som tiltrekker seg et stort publikum her. Det er en film som heter Bjergkøping Grand Prix her i Danmark og Flåklypa Grand Prix i Norge. Bilen er bygget hjemme i vårt filmstudio på Snaria utenfor Oslo, Norge. Og den har en 550 hesters motor, en 454 Big Block, og har kjørt i 200 kilometer i timen på Nürnbergring i Danmark. Nei, i Tyskland, husker jeg. Og vi har ganske nytt laget en ny version av Bjergkøping-filmen som man kan finne på vår nettsider på caprino.no og også vi var her under i mai i år og presenterte det nye Nintendo DS-spillet. Yeah.
velkommen hit til Tempo Gigante. Det fantastisk å se at så mange mennesker kommer for oss å høre på lyden av en 35 år gammel bil. Før jeg starter kan jeg fortelle litt om hvem jeg selv er. Jeg heter Remo Caprino. Jeg i dag den som leder Caprino Studios, som i sin tid laget Jönköping Grand Prix. Og jeg var den gangen en av de fire manusforfatterne og produksjonsleder og regiassistent til min far. Etter premieren på filmen i 1975, så bestemte vi oss i studio til å bygge denne bilen som en PR-stunt. Og den kom inn i studio hos oss utenfor Oslo som flate jernplater og reiste ut, som dere ser den her i dag, ett år senere. Vi var fem mann om å lage denne, pluss en italiensk karosserimaker som vi hadde leid inn til å hjelpe oss, som har vært kunstneren bak bilen. I tillegg så er bilen den bygget på et Cadillac Eldorado sykehuschassis. Den har en reell motor som på 550 hestekrefter. Det en 454 Block Chevrolet i den. Og den har faktisk kjørt på Nürnbergring i Tyskland i 200 km i timen av datidens Emerson, av datidens Schumacher, som heter Emerson Fittipaldi. Så vil jeg bare si før jeg starter til foreldre med små barn, at jeg starter forsiktig. Men når jeg til slutt tar oss et trykk i gasspedalen helt i bunn, så kom det over 130 decibel, og det kan virke skremmende på mange barn. Så jeg vil at foreldre skal være klare til å holde med barnet til de aller minste. Ellers kan jeg også si til slutt at man kan her i dag få kjøpt DVD-filmen av den restaurerte Bjerkøping i standen bak her, sammen med også DS-spillet på Nintendo. Ok, da sætter vi i gang. 130 decibel, hvor det stiger, hvor det 130. Det er meget.